Jeg hedder Jesper Robert Jensen, og jeg er restauratør her på restauranten Ombord i Aalborg. Der er et eller andet helt fantastisk ved at have en restaurant på en havn. Det gør, at det hele bliver lidt mere roligt. Der er en eller anden sindfornemmelse over at sidde og spise noget lækkert mad og kigge ud på noget vand og nogle både, der står og vipper lige så langsomt. I det hele taget så er keyword for os, det er, at vi har gæster, og vi har ikke kunder. Det, at man har gæster, det er næsten det samme som, at man inviterer gæsterne hjem til sig selv. Man bekymrer sig om, hvordan de har det. Man spørger ind til, hvordan maden smager. I det hele taget, så har man bare en rigtig, rigtig super dejlig dialog med sine gæster. Og det kan vi godt lide. Vi skal helt sikkert spise mere ude os danskere. Og den største grund til, at vi skal gøre det, det er, fordi vi har fortjent det. Vi arbejder, og vi knokler, og vi laver alt muligt på alle tider af døgnet. Vi ser ikke ret meget til vores familie, eller vores nære, eller vores kære. Men når vi har booket et bord på en restaurant, så kan vi sætte os ud, vi kan læne os tilbage, og så kan vi få noget af den kvalitetstid, som mange, måske mangler til hverdag derhjemme.